Destiny's Child og Bootylicious, og dermed velkommen til dig, Jazz. Yeah. Eller Jazz er det jo så. Du kommer lige over fra en våd, et vådt tår med yeah. lidt regnvejr, som var i hænde på dig. Vi er blevet drivvåde, er vi. Ja. Ja. Hvad var det i forbindelse med, at du optrådte over? Jamen, det var Hjerteforeningens årsfest for alle de hjertesyge børn, der ville spille. Så det er til støtte for de hjertesyge børn? Det er det i hvert fald. Okay. Og det var et super hyggeligt arrangement, og solen skinnede, vejret var utrolig varmt. Lige indtil det moment, vi gik fra scenen, ja. Bang, så regnede det, og alle løb fra hver side. Så der var en, der holdt hånden over dig? Det var måske der, det må man sige. Hvor mange sange spillede du så derovre? Jeg tror, vi spillede en 6-7 stykker, 7 stykker. Okay. Mm. Blandt andet også din nye single. Crazy. Må lige spørge, er det debutsingle eller hvad? Det er debutsinglen, okay. Ja. Det er første gang, jeg er ude med mit eget. Og det, jeg ved, det er udsendt på et pladeselskab, som, ja. Som er, hvad kan man sige, brugernes eget pladeselskab? Det er det nemlig. Ja. Der skal man være medlem af Dansk Musikerforbund, og det er jeg. Ja. Og det skal man gøre, hvis man er rigtig musiker, fordi okay. der er rigtig mange fordele. Blandt andet Gateway, hvor man kan udgive sin egen musik. Hvordan, når du siger udgive, altså bliver der lavet en fysisk plade, eller er det så på nettet, det foregår rent Jamen, digitalt? Altså, begge dele, det er digitalt, så det ligger i iTunes alle steder, mm. hvor du kan finde musikken gennem andre pladeselskaber også. Og så får du det også fysisk, ja. Så du kan sælge det på dine koncerter, eller det ligger i en fona, eller hvor enten du har lyst til. Okay. Mm. De her store selskaber, de er jo gået lidt tilbage her de senere på år, og så er der sige. Den her underskov af talent, som ja. Arbejder med deres eget selskaber, eget ja. Hjemmestudie osv. Ja. Det er jo et eller andet sted en meget god udvikling, synes jeg. Det er fedt, for ved du hvad? Det gør, at kunstnerne bliver nødt til at sætte sig ind i, hvordan er det faktisk at udgive sin musik. Ja. Du skal selv lave alle sangene, du skal selv skrive dem, du skal finde de rette samarbejdspartnere, du skal masterere dem, du skal mm. sørge for, at lyden er i orden, du skal selv pingpong ud for det, for studie, for musikere, for det hele. Du er ansvarlig for det hele, og det er dig, der kommer ja. Til at hæfte for det. Og eller hvordan måske er tage æren for det, ikke? Præcis, du tager æren, du tjener det ja. Hele selv, men du har også udgifterne, ikke? Men altså, musikken altså på din kommende CD, hvem har du lavet det med egentlig? Altså, jamen, har du stået selv for sangskrivningen og ja, teksterne? Ja, jeg står selv for min sangskrivning. Jeg okay. har en af sangene samarbejdet med en utrolig dygtig sangskriver, mm. Martha Skytte. Og det er første gang, jeg har skrevet sang med nogen, men det skal i hvert fald gentages. Ellers så har jeg min producer med her i studiet, det er Eliel. Eliel, ja. Ja, super dygtig. Som har fundet nogle beats frem, kunne jeg forestille mig. Oh yeah, baby, vi har arbejdet ja. På det sammen. Hvordan vil du karakterisere din musik? Det er... Nu lyder jazz jo sådan lidt funky. Altså. Ja, det er funky. Okay. Det er funky på den poppede måde. Okay. Altså, det er dansk musik, det er på dansk selvfølgelig. Mm. Og det er pop med lidt latin feeling, som hedder reggaeton. Ikke? Reggaeton. Hvad er det? Hvad kender man af kendte, som laver sådan noget? Jamen, Jennifer Lopez eller noget? Ja, Jennifer Lopez skal også okay. lave lidt reggaeton. Shakira, Daddy mm. Yankee, hvis du kender ham. Pitbull. Mm-hmm. Ja, kender jeg. Ja. Det er ved at blive kæmpe, kæmpe stort uden for Latinamerika også, men ellers er det det største lige nu. Så det er altså lyden af solskin, kan jeg næsten fornemme? Det er det. Det er glad musik, og der er masser af dans og gang i den. Skal vi så ikke have det solskin? Yay! Det er bysingen her med Jazz, og det er Crazy. Sådan. Jeg har besøg i studiet her af Jazz, og vi hørte jo før, Jazz, din første single, nemlig Crazy. Lige præcis. Og nu forstår ja. Jeg, hvad det er, du snakker om. Yay! Det var godt. Og så blev der rappet godt og grundigt igennem der med fra Eli. Undskyld. Eliel. Eliel, jeg glemmer det hele tiden, undskyld. Hvad var det for et sprog? Var det spansk eller hvad? Ja, det var det. Det er det, man taler på Cuba eller hvad? Ja. Fordi jeg hørte lige før, du var fra Cuba. Nå, men det var da en dejlig sag. Det fik mig da i godt humør, synes jeg i hvert fald. Der var jamen, sommer og sol over den. Ja, det synes jeg. Jazz, må lige spørge en gang. Det her med Hjertebarnsforeningens årsfest. Hvorfor har du egentlig støttet op lige om det, og ikke så mange af de andre ting, man nu kan hjælpe og støtte om? Det er fordi, mit hjerte går virkelig ud til børn, der er så syge, som de børn er fra Hjerteforeningen. Mm. Og jeg har haft en stor dialog med Lilian, som står for arrangementet, og det er noget, der er mit hjerte kært. Mm. Jeg har en lillebror, som har diabetes, og okay. det er ikke fedt at have børn, der er syge på den måde. Nej. Og mange af dem overlever ikke. Så jeg synes, vi skal støtte op omkring det. De har brug for kontanter, de har brug for at noget glæde. Og min musik er jo glad musik at støtte, og det vil jeg gøre til hver en tid. Har du nogle gange været ude på et hospital og besøgt de her børn? Så... Ikke nu. Okay. Det kommer forhåbentlig. Ja. Det vil jeg gerne. Og jeg har skrevet rigtig mange autografer i dag og snakket med dem og taget billeder, og som jeg uploader og laver stor reklame for dem, det gør jeg. Og fået et smil frem og et glimt i øjet måske hos dem? Det tror jeg nok. Forhåbentlig. Ja. Jazz, din kommende plade, CD, den er jo snart på vej. Ja, det er den. Hvad er det simpelthen en samling...
Det er en samling. Kubansk solskin, vi skal udsættes for. Dansk-kubansk solskin, okay. Ikke? Oh, det må være dejligt vejr på Cuba i øjeblikket, kunne jeg forestille mig. Jamen prøv at høre, er det ikke fantastisk? Prøv at se vejret, det regner ja. Enormt rigtig meget derude, ja. Så vi har brug for solskin. Vi har brug for Cuba. Ja, og min musik er solskin. Okay. Må jeg spørge en gang, har I, Eliel, har du stadig, du har selvfølgelig familie gået ud fra på Cuba, ikke? Og kom lige over til mikrofonen en gang. Ja. Så skruer vi lige op for den. Eli er ikke så glad for at tale, fordi nej. Han synes, at så vil han... Det er I så godt. Jo, det er. Jo, det går fint, det går fint. Nu er jeg bare lige nysgerrig. Nu, når du kommer fra Cuba og ved, hvad der foregår. Man hører så mange ting og sager med Cuba og kommunisme og lukket land osv. Og du ligner en glad dreng. Er det, fordi du er i Danmark nu? Eller hvordan står det til dig derovre? Har de det godt, cubanerne? Ja, det har de. Selvfølgelig har de det. Ja. Ja. Er det skrækhistorie, det man hører om her i Vesten med Cuba og alt det her? Ja, men det er ikke så dårligt. Det er ikke så dårligt, som man... Det er ikke så dårligt, nej. Men vi har problemer som... Alle andre. Ja. Ja. Økonomiske problemer. Ja, økonomiske problemer og måske... Også med kunsten kan man... Other problems too. Kan man kan ikke helt sige det, man må, eller vil måske på Cuba eller hvad? Stadigvæk. Kan man hvad? Speech, freedom of speech? Not so much. But now it's a little bit more than before. Okay. So let's see. Okay. Yeah. Men yes, tak til dig, Elia. Jeg bliver ved at udtale det forkert. Eliel. Eliel. Oh, yeah. Ligesom L-I-L. L-I-L, når jeg strøm i anden, skal man bare tænke på. Jazz, din plade kommer jo snart, og yeah. For den ved jeg, at vi skal, du også kommer en ny single, selvfølgelig. Mm. Og den skal vi høre nu her, og den hedder Glem mig. Hvad er det for en sag? Er det også... Det er jo popmusik, men det er ja. en kærlighedssang, som handler om at komme videre. Og det handler om, at nu har jeg sørget nok over dig, og nu kommer jeg videre, selvom du synes, du skal hive fat i mig. Okay, så det er altså også en måde, at, kan man sige, selv når det har at gøre med noget, der er lidt trist, så yeah. Er der noget med at finde smilet frem måske. Find styrken og smilet og kom derud af, ikke? Jazz, du skal have tak for besøget. Yeah. Og også dig, Eliel. Mm-hmm. Der var den. Vi skal høre Jazz og hendes kommende single her, Glem mig. Tak og så have for det godt. Dag.